Lad solen gøre arbejdet. Med op til 90% mere dagslys i stalden slipper du for kunstig belysning. Farvel til dyre ventilationssystemer. Den naturlige luftcirkulation fra åbningen i taget skaber et sundt miljø for din besætning, helt uden mekanisk ventilation. Spar penge og skån miljøet. Når du reducerer dit elforbrug, skærer du både i elregningen og sænker CO2-udledningen. Ingen varmestress. Din besætning forbliver kølig og produktiv, selv på de varmeste dage. Mindre stress giver større udbytte. Gør din stald lysere, køligere og mere effektiv med tagduk fra Nordcover. Din besætning vil takke dig, og dit regnskab vil stråle.